Jeg vil gerne opfordre jer alle til, både medlemmer med familie, til at deltage i år i vores 1. maj. For Nordsjælland vil være at finde på 4 steder. Vi vil være på LEO-skolen i Helsingør. Der vil vi være fra morgenstunden. Det starter 7:30 med morgenkaffe og gode taler, forhåbentlig, og sang. Så vil vi være i Hillerød, og så vil vi være i 3F på Rønneberg Allé oppe i Helsingør, hvor det også foregår ved middagstid. Derudover er vi også deltagende ved det kæmpe arrangement, som forefindes inde i Fælledparken, hvis man ikke har fået nok i løbet af dagen. Jeg synes jo personligt, at vi alle sammen skal være en del af 1. maj for at markere, at vi er en del af et fællesskab, og de her 1. maj, de bliver jo lavet i samarbejde med hele fagbevægelsen. Så jeg glæder mig til at se jer alle sammen.